jeg er politimand ind i Minecraft. Det betyder altså, at jeg styrer mit helt eget fængsel. Der er faktisk ikke andre, der styrer fængsel. Jeg styrer det helt alene. Og jeg skal rende rundt og arrestere mange forskellige kriminelle. Og jeg kan love jer for, at de sidste kriminelle i den her video kommer til at være helt ekstreme. Folkens, lynhurtig reminder, inden videoen lige starter. Jeg har næsten lige udgivet helt nye musemodder. Og jeg vil virkelig anbefale jer at gå ind og tjekke moden på geekplus.dk/shadysmc. Jeg har selvfølgelig også stadig alt muligt andet merchandise derinde. Men musemodderne er seriøst et af mine fedeste designs af, hvad jeg selv skulle sige. Altså, jeg synes virkelig, virkelig, de er fede. Og så er de mega, mega god kvalitet. Altså, jeg sidder selv og bruger en lige nu. De er faktisk virkelig, virkelig gode. Så skal jeg det tjekke ud i hvert fald, og lad os så gå i gang med videoen. Nå, dude, hvordan synes du så, det er stadig at sidde indespærret der, var? Åh, hold nu mund. Det er jo ikke særlig sjovt at sidde indespærret, faktisk. Hvor mange år er det, jeg skal sidde her? Du skal sidde her i omkring 20 år endnu, men det er ikke så lang tid, jo. Altså, man kan sige, tiden går hurtigt, når det er, man har det sjovt, ikke også? Så du kan jo bare lige prøve at have det sjovt derinde. Ja, okay, to sekunder. Jeg gør lige noget sjovt. Ja, det ser ikke så sjovt ud. Men David, altså, du får bare lov til at sidde derinde, ikke? Altså, er det ikke også ret hyggeligt? Nej, så stopper vi, så stopper vi, så stopper vi. Okay. Så er det ind igen. Så er det ind igen. Du skal ikke tro mig med den der. Jeg skal lige love dig for, at jeg kan tro dig med den der. Åh, så jeg sagde ind med dig. Ikke også? Ja, sådan der. Åh, man. Hvor skader. Okay, den skader en del faktisk. Ja, det gør den faktisk. Det er en ret vild grillting her, jeg har på mig, hva'? Ja, men nu skal du bare lige høre efter. Du kommer til at sidde derinde i hvert fald 7 år nu. Fordi nu er din dom lige blevet hævet en lille smule. Fordi du vælger at prøve at flygte. Det er ikke smart. Hvad mener du med det? Du prøver lige at flygte. Hvor mange år skal jeg så sidde herinde? Hvad skal vi sige? Skal vi sige lidt mere? 36 år, sådan cirka. 36, sagde du ikke bare med 7 år oveni? Jo, men det var fordi, det er celle 7. Altså, så tænkte jeg sådan en 7 år, men jeg kan godt mærke, at vi er nødt til at hæve den lidt mere. Vi siger 36 år. Så det er 16 år oveni, jo. Ja, det er da egentlig ikke så galt. Hvor længe har jeg siddet her indtil videre? Du har siddet her i omkring 30 timer. Så det er ikke så meget, du har siddet her endnu, men så er der ikke så lang tid tilbage, kan man sige. Nej, det er rigtigt. Nå, men ved du hvad? Så er der kun én ting at gøre. Du har bare tænkt dig så. Okay, fint nok. Jeg tror lige, jeg skal ovenpå en gang og se. Hvad har vi heroppe? Vi har vores yoga-sted her. Det kunne godt være, man skulle få nogle af fangerne ud og lave noget yoga på et tidspunkt, måske. Og hvad er det, vi har herover? Der har vi vores private sted her. Lad os lige prøve at gå ind. Hvad er det, vi har her? Vi har nogle celler, der kan åbnes og lukkes. Er det til at åbne og lukke celler, det her? Jeg tror måske, vi kan åbne og lukke celler heroppe fra. Vent, det kan vi. Okay, genialt. Genialt, genialt, genialt. Okay, det gør vi. Det er det, vi bruger fremover. Det er også dumt at spærre folk ind på andre måder. Okay, hvad er det ellers, vi skal tjekke her? Men, hvad er det der for lyd? Er det en alarm? Åh nej, det kommer heroverfra. Det kommer op. Det er bygningen tæt på os. Det er bygningen tæt på. Det er den alarm. Oh god, det er alarmen derovre fra den bygning. Okay, jeg skal skynde mig. Jeg skal virkelig skynde mig, hvis vi skal nå derover. Åh nej. Okay, ind. Kom så. Hallo? Hallo, sker der noget? Oh my, vi skal være klar nu. Vi er fuldstændig klar med vores grillting her. Nu skal jeg love jer for, at vi skal finde ud af, hvad der sker her. Hvorfor er der så den der alarm? Hvad sker der? Okay, er der nogen? Hallo, er der nogen? Hallo? Hallo? Er der nogen hjemme? Jeg tror ikke, han har hørt mig. Jeg håber ikke, han har hørt mig. Det må han ikke. Hvad er det der? Hvem er det, jeg kunne høre der? Hvor er det? Jeg ser ud her. Hvis de ser ud. Baghaven. Jeg kan høre noget der. Hallo! Og lige et øjeblik, ikke også? Hvad laver du her? Nej, stop! Så stopper vi lige en gang her, ikke også? Du skal ikke prøve at flytte for mig. Det Nej, det er heller ikke det, jeg gør. Jeg er nødt bare lige i terrænet. Kan du stille den i hjørnet der engang? Hvorfor skal jeg dog gøre det? Det her, det er... Ind i hjørnet. Den er ikke meget længere, vel? Så. Okay. Den der. Så kan du få lov til at lige stå der. Nu skal du fortælle mig, hvad du laver i det her hus, og hvorfor alarmen lige pludselig går, og hvorfor du har en maske på den der måde, så jeg slet ikke kan genkende dig. Jamen det er simpelthen bare fordi, jeg skulle over til noget grillfest her hos Inge-Lise og Lars. Det er ikke Inge-Lise og Lars, der bor her. Så var det Jørgen og Lisbeth. Det er heller ikke dem, der bor her, nej. Ja, det ved jeg ikke lige noget om, men det er Therese og Joachim, der bor her. Lige præcis, det var også dem, jeg skulle til grillfest hos. Og så var det simpelthen bare det, at jeg simpelthen lige kom lidt for tidligt på aftalen. Og så var de selvfølgelig ikke lige hjemme, så det var da uheldigt, hva'? Men hvorfor har du så den maske på, om jeg må spørge, hva'? Det er ikke en maskefest, I er med til, eller? Det er fastelavn, jo. Det er overhovedet ikke fastelavn. Bruger vi langt fra fastelavn lige nu? Altså, fastelavn, det er jo starten af året. Jamen, det er... jeg vil have min advokat. Kan ikke få din advokat nu? Nej, du kan komme ind og sidde for det her. Ah, det tror jeg ikke, jeg kan, fordi jeg har simpelthen en aftale med Lisbeth og Jørgen. Jeg mener, Therese og... Det er ikke Lisbeth og Jørgen, der bor herinde. Nej. Og prøv, jeg kan komme ud. Tak for det. Yes, tak for hjælpen. Du skal lige stoppe her. Nej, du skal følge med mig. Du kan godt har alligevel... Nå, de var ikke lige hjemme, så jeg tror, jeg skal til at hjemme af. Så stopper vi. Stop! Hvorfor det? Au! Nu kan du godt følge med mig. Kom her.
Du skal ikke engang prøve på at flygte. Prøv nu at flygte herfra, så kommer jeg til at jagte dig. Nej, du prøver ikke. Nej. Nej. Må jeg spørge, hvad er dit navn? Nå, hej Jørgen. Der kommer Jørgen jo bag dig der. Han er på vej. Så stopper vi. Nej, du skal ikke prøve at flygte. Så stopper vi. Ja, det er super fint. Så stopper vi. Kan du komme her? Nej, du skal ikke flygte fra mig. Jeg skal bede om noget identifikation. Hvad hedder du? Au! Så stopper vi. Hvad jeg hedder? Jeg hedder Carsten. Du skal ikke komme med falske navn her. Du kan godt lige fortælle mig de rigtige navn. Hvordan vidste du, det var et falsk navn? Jeg kunne da godt have heddet Carsten. Synes du ikke, jeg ligner en Carsten? Jeg er uddannet politimand, ikke også? Og jeg ved præcis, når folk lyver. Jeg kan se det på dine øjne. Nå, på den måde. Nå, jamen lad mig lige se på dine øjne, så. Ja, du lyver, du ikke kikkert? Politimand. Jeg har ikke nogen kikkert. Er det ikke lidt mærkeligt at tage til grillfest med en kikkert? Prøv, du kan godt følge med her. Kom her. Den er ikke meget længere. Mand. Så kommer jeg for sent til grillfest med Jørgen. Der er ikke nogen grillfest med nogen Jørgen. Mand. Det har jeg ellers lige glædet mig til. Det er overhovedet ikke... Der er ikke nogen Jørgen, der bor her overhovedet. Du skal... Det er simpelthen bare ærgerligt, det der. Ja, prøv lige... Det er også bare typisk. Hvorfor skal du prøve at stjæle for folk? Jeg prøver ikke at stjæle. Jeg skulle bare til noget grillfest med Jørgen. Og så er det bare super ærgerligt. Jeg har rigtig glædet mig til sådan nogle rigtige pomfritter og sådan noget. Man tager ikke til grillfest i et røverkostyme. Altså, hvad tænker du på? Nej, det er fordi, det er fastelavn. Vi har sådan en intern joke, mig og Jørgen. Og vi klæder os altid ud, som om det er fastelavn hver dag, nemlig. Ja, men det gør man ikke rigtig normalt. Det er meget unormalt at gøre, faktisk. Kan du komme herind? Ja. Ind. Du går først ind. Det ser ikke så rart ud, det der. Du går først ind, og det er lige nu, ikke også? Jamen, jeg skal lige vurdere til... Ja. Nu! Ja, okay. Nå, ja. Yep. Jeps. Hvad gør jeg dem her? Du skal ikke røre dem her. Du skal ikke røre dem. Nej, stop. Nej, du går videre. Du går videre. Videre, blev du sagt. Så er det igennem døren der. Åh, var det altså bare træls, altså. Ja, og så skal du følge med her. Kom. Åh, hvad er det her for et sted? Er det et hotel, eller hvad? Det kan man godt kalde det. Men det er faktisk et hotel. Jeg er sikker på, at du kommer til at nyde dit ophold her. Og nu skal du bare lige se en luksuscelle, altså. Du kan få herinde. Det her, det er celle nummer 6. Hvis du bare lige går ind i det. Må jeg lige spørge om noget hurtigt? Ja, hvad så? Har I pool og sådan noget her? Ja, men prøv, der er lige den ting, at du er nødt til at lige blive stående inde i cellen i et minut. Så kommer jeg tilbage i cellen? Og så hente. Du sagde, at det var hotelværelset. I et minut. Nå. Der skal du stå. Fordi jeg skal lige hente noget til dig. Bare gå ind i cellen. Ja, okay. Nej, du skal ind i celle nummer 6, ikke også? Ja, okay. Ja, ja. Og så bliver du bare derinde lige hurtigt. Okay. Yes. Ja. Og så går du lige 2 sekunder. Øjeblik. Jeg er klar lige om 2 sekunder. Er du der? Hvor? Nede i cellen, eller du... Ja, det er jeg. Det er i hvert fald i cellen. Nej! Hvad for noget? Du skulle... Hov! Okay. Ej, så blev jeg opdaget. Ej, det var ærgerligt. Nå, jamen, du kan få lov til at komme ind i det her. Du kan få lov til at komme ind i isolation, hvis det er det. Åh, det tror jeg ikke lige, jeg har lyst til. Jeg tror, jeg løber... Jeg kan også bare løbe ud her, måske. Du skal ikke ind! Så stopper vi. Hvad laver du? Prøv at se her. Nu går du ind her. Cell nummer 1! Ind! Nu! Okay, nummer 1. Ja, ja. Og jeg fjerner leveren. Nu kommer du aldrig nogensinde ud. Prøv, du har en livstidsdom nu på grund af det der. Fordi du vælger at være så uforskammet og prøve at flygte fra fængsel allerede lige så snart du kommer hen. Ej, jeg prøver ikke at flygte fra noget fængsel. Jeg prøver bare at lede efter poolen. Prøv, du skylder også penge nu, fordi du lige har smadret vores rode. Og jeg kan love dig for, at det koster mange penge at reparere sådan noget der. Ja, ja, så siger vi det. Nå, jamen, du må hygge dig. Jeg venter bare på min advokat. Ja, det er helt fint. Du må bare vente på din advokat. Jeg kan love dig for, at jeg kommer til at slappe godt af op i vagtstuen heroppe. Hvad er det her også lige for noget? Altså, hvorfor prøver man overhovedet at røve sådan et sted? Og hvorfor virkede den der celle ikke? Okay, lad os lige prøve at åbne nogle forskellige celledøre. Jeg tror, det må være fint. Så kan vi få næste fange ind i celle 6. Det tror jeg. Hvis det er, at vi finder nogle flere. Det håber jeg i hvert fald, vi kan gøre. Hvad er det der herinde? Det er bare flere isolationsceller. Der er en pickaxe! Perfekt. Okay, det er godt, jeg fandt den, så der ikke er andre, der får fat i den. Det er måske meget... Er der en alarm mere? Jeg kan høre en alarm. Det er ikke så højt, det her. Oh god. Der er en alarm. Det kommer nogen over fra samme hus. Hvad? Er der en, der har rådet samme hus? Hvor dum kan man lige være? Der har lige været politi derovre. Okay, jeg kan løbe for. Nu går det stærkt. Nu går det bare stærkt. Jeg skal løbe derover, og det kan ikke gå hurtigt nok. Oh my... Hvem prøver også at stjæle for det samme... Men det er ikke det samme hus. Det er ikke det... Det er derovre. Det er ved siden af. Åh nej. Okay, vi skal skynde os. Åh nej. Jeg skal tage, hvad jeg kan nå at få. Okay, vi skynder os lige hurtigt her. Hvad er det der for en sted? Vi skal være hurtige. Åh nej. Det er ikke godt, det her. Det her er virkelig ikke godt. Okay, hallo! Jeg tror, jeg har det hele. Hallo. Nej, du er fanget. Du er... Hallo? Stop. Hallo? Hvad var det? Åh nej, det er ikke så godt, det her. Stop. Jeg skal bare have en stille og rolig snak med dig. Der er en fremmed mand efter mig. Hjælp! Jeg skal have en stille og rolig snak med dig. Kan du så lige stoppe op her? Stop! Du skal ikke have en stille og rolig snak med mig. Hjælp! Stop! Så stopper vi. Cool. Ja, så stop. Ikke også. Åh nej. Nu kan du... Ej, er du sådan en politimand? Du skal lige komme med herover, kan jeg godt løbe dig for. Ikke også? Kom med her indenfor. Indenfor.
i garagen. Ja, okay. Og så stiller du dig op i hjørnet. Et eller andet hjørne, det derovre, eller et eller andet derovre. Derovre gør vi. Åh, altså, okay. Op i hjørnet, lige med det samme. Det er godt. Okay. Sådan der, ikke også? Ja, jeg har altså en lille tilståelse. Ja. Hvad er det for en tilståelse? Jeg synes, du ser super flot ud i sådan et rigtig mandigt kostyme der. Nå, så det synes du. Tusind tak. Ja. Altså, jeg har også brugt lang tid på at sætte tøjet i dag. Det har jeg godt nok. Ja, det er godt nok frækt, at du bare sådan, sådan burer mig ind og sådan noget. Du skal slet ikke prøve at narre mig. Du skal ikke. Det skal du ikke. Nej. Og der er så lige en garage og sådan noget. Ej, det er altså virkelig... Nu skal du stoppe. Du ser bare så godt ud. Nu skal du stoppe. Og det er lige med det samme. Jeg skal høre, hvad du laver inde i det her hus, og hvorfor delen du snakker om at stjæle ting herindefra. Jeg har altså ikke stjålet noget. Jeg var kun på udkig efter. Og det er fordi, jeg har rigtig mange penge, forstår du? Og så var jeg på udkig efter at skulle købe et hus, og så jeg, at det var til salg. Det her hus er ikke til salg. Der er ikke noget til salg, skal du ud foran, vel? Nå, nej, men det er til salg i avisen. Nej, det er det i hvert fald ikke. Jeg har lige siddet og læst morgenavisen her. Selv. Ah, det tror jeg ikke rigtigt. Jeg tror ikke, du har læst den rigtige, så. Den rigtige? Der er ligesom kun én morgenavis, ikke også? Ah, der er lokalt nyt, og så er der lokalt pyt. Lokal pyt. Prøv at det må du lave på landet med det der. Det er simpelthen for dårligt. Du kan ikke lyve med sådan noget der. Men du skal fortælle mig, hvem du er, og hvad dælen du laver inde i en fremmed persons hus, hvor du lige pludselig stjæler ting, og du render rundt i en fangedragt. Okay, jeg hedder Louise. Ja, det hedder jeg. Du hedder ikke Louise. Det kan jeg høre på dig. Du hedder ikke Louise. Hvad hedder du? Jeg hedder Simone. Okay, Simone. Ja, det lyder mere rigtigt, faktisk. Hvad laver du ind i det her hus? Kunne du høre det? Nej. Jeg var selvfølgelig bare lige på udkig efter at købe et nyt hus. Og så troede jeg, det var til salg. Men det er også, fordi jeg ikke kan læse. Du troede ikke på nogen måde, at det her hus var til salg. Det kan jeg godt love dig for ellers ville du ikke snakke om at stjæle ting herindefra. Jeg hørte dig snakke om at stjæle ting. Nej, jeg har ikke stjålet noget, og nu slipper du mig fri. Det er det faktisk slet ikke lige så frækt, som jeg havde troet, det skulle være. Simone. Batter. Det handler slet ikke om nogen som helst ting, der skulle være frække og alt muligt andet. Nu skal du følge med her, Goss. Ej, det kan simpelthen ikke være rigtigt. Prøv at høre. Jeg var simpelthen bare på vej ud på at kigge på et hus, og så fanger du mig bare ind i en garage, og det er simpelthen bare noget værre juks, det her. Hvad er det, du havde der? Hvad er det, du har stjålet? Hva? Hvad siger du? Kan du komme frem med de der guld- og diamantbloks? Kan du droppe dem lige med det samme? Og det var nu. Nej, ikke jeg det. Jeg har ikke nogen guld- og diamantbloks. Dine guld- og diamantbloks nu. Du skal ikke slå mig. Man må ikke slå på piger. Det er jeg fuldstændig ligesom. Sæt ikke en garage. Nu skal du høre. Okay, nu kommer du med her. Kom med. Lige nu. Mm-hmm. Nu skal vi over forbi min afdeling herover. Ikke også? Ja. Og det kan jeg lige love dig for, at så bliver du visiteret derover, og så kan jeg love dig for, at vi nok skal få de diamantbloks og guldbloks fra dig. Ja, jeg har ikke nogen guld- og diamantbloks. Du. Simone, det der, det du er simpelthen... Væk. Jeg så dig lige droppe alle de der Stop, blocks. Du skal ikke tage mine ting! Det er mine penge! Du følger med nu, ikke også? Stop! Følg med nu! Men! Det er ikke længere. Du har ikke noget at sige. Ej, altså. Alt, hvad du siger, vil blive brugt mod dig, ikke også? Så du skal ikke prøve at sige noget som helst. Okay, jeg har noget, jeg gerne vil sige så. Hvad? Tidsfordriv. Ja, okay, så stopper vi. Kom så. Så alt det, jeg siger, kan blive brugt imod mig. Lalalala. Ja, kom så, Simone. Altså. Nej, den er ikke længere. Nu kommer du med herind i fængslet, ikke også? Nå, okay, så hvis det skal være på den måde. Men, Du går først. Yes. Jeg synes, du, hvad hedder det, synes jeg rigtig godt ud, og det er et flot slips, du har sat Simone, i dag. Simone, du skal ikke engang prøve på at narre mig. Nu kommer du med herind, ikke også? Ej, hvorfor er der så smuds her? Stop! Det er da mærkeligt, det der. Simone, nej, stop! Hvad er der? Ind igen. Nu følger du med. Det er fordi, stop! Det er fordi, jeg har et spørgsmål. Ja, hvad er dit spørgsmål? Hvorfor hænger der græskar op i træerne? Simone, du kan ikke narre mig. Nu kommer du med her. Der hænger græskar op i træerne. Hvorfor hænger der græskar op i træerne? Jeg ved ikke, hvorfor der hænger græskar op i træerne. Okay, nu skal du komme med ind i fængslet. Den er ikke længere. Det er livets store spørgsmål. Hvorfor hænger der græskar op i træerne? Det er da noget møg, det her. Yes. Okay, kan du komme... sådan der. Yes, ind i fængslet. Ja. Det er den forkerte vej, du løber. Kom med. Ja, jeg kender godt vejen. Jeg har været her 14 gange før. 14 gange før? Okay, så du... Det er derfor, du har den der dragt på. Det ligner også vores dragt, det faktisk. Vil du have celle nummer 6 eller 8 er ledig? Du tager bare en. Jeg tager nummer 8. Det er helt i orden. Vil du have, hvis du bare lige den bliver der... Den har siddet i 3 gange før. Jeg ved i hvert fald, der er et hul herunder. Jeg mener ikke noget. Vil du have... Simone, kan du ikke lige gå ind i celle nummer 6? Hvorfor det? Du skal være venlig at gå ind i celle nummer 6. Nej. Og det var nu. Nå.
Den er ikke længere, vel? Ind i cellnummer 6, blev der sagt, ikke også? Jeg har forstået det, okay. Det er godt. Og nu kigger du der lige lidt omkring. Prøv at kigge ud af vinduet en gang. Kan du se ham, manden, der står derude? En mand ude af vinduet? Der står en mand der ude af vinduet. Der står ikke nogen mand ude af vinduet. Der er bare nogle biler ude på vejen. Sådan der. Lige nøjagtigt. Er der noget mærkeligt noget at sige? Yes. Så blev du vist lukket inden, hva'? Ej, du lukker døren. Hvad sker der? Nej, hvor længe skal jeg sidde her? Hvor du er, for tyveri af guld og diamantbloks i et hus. Og ikke rigtig lyt efter, hvad betjenten siger til dig. Det må være, skal vi sige, 21 år. Stop. Vent lige lidt. Jeg har sagt, du var flot og alt muligt. Det må da være max 8 år. Okay, vi kan godt sænke den en lille smule. 20,5 år. Ja, okay. Det er fair nok. Ja, du slap lige for et halvt år i fængsel der, hva'? Nå, ved du hvad? Ja. Du må hygge dig der i cellen, ikke også? Og nu tror jeg, at jeg skal op og have en kop kaffe. Det er vigtigt for mig lige at få i løbet af dagen. Så, ja. Okay, hvad har vi af lækre ting og sager her? Er der overhovedet noget sted, vi lige kan slappe af? Og vi kunne prøve at gå ud i vagttårnene måske. Det kunne være, der var noget derude, vi kunne bruge. Lad mig lige komme ud og kigge en gang. Og det er altså også vildt godt, at vi allerede har fanget 2 forbrydere i dag. Jeg plejer slet ikke at fange så mange. Det er sindssygt godt. Men hvad sker der herude? Vi kan lige prøve at op og kigge en gang og se, om vi kan se ud over. Se nogle andre forbrydelser, der bliver begået. Oh, der kører en alarm igen nu. Hvad er det for en alarm? Hvor er det, den alarm kommer fra? Okay, det lyder næsten som sådan en bilalarm eller båd. Det lyder som sådan et kørt. Okay, der skal vi ud. Vi skal ud. Men der er ikke rigtig nogen biler på vejene. Det må være en båd. Det må være en båd. Det er et eller andet form for fartøj, eller køretøj, eller et eller andet. Okay, vi skal skynde os. Vi skal skynde os ud og redde, hvem end det er, køretøj. Der. Okay, den her vej. Det må være ude ved vandet. Det må være ude ved vandet. Det kan ikke være andre steder. Ja, det kommer heroverfra. Der er en, der render rundt ude på båden. Det der. Jeg har stjålet en båd. Det er det fedeste, det her. I kommer aldrig til at se jeres båd mere. Vi skal lige hugge noget træ her. Jeg er nødt til at få craftet en båd lynhurtigt. Nej. Oh my god, vi skal derud. Og det kan ikke gå hurtigt nok. Så kom. Hvorfor er der også en forbrød derude? Det går hurtigt, det her. Woohoo! Jeg sejler min egen båd, fordi det her, det er nemlig min båd. Jeg har nemlig stjålet den. Okay, hvad er det, han står og snakker om nu? Jeg kan bare høre, han snakker om alt muligt. Okay, kom så. Nu skal vi have fart på. Jeg må lige få spist noget mad her. Så er det bare at stige afsted. Det er politiet. Hallihallo. Så stopper vi. Nej. Det her er min båd. Hvad laver du på min båd? Så stopper vi. Lige med det samme. Hvad laver du på den her båd? Det er ikke din båd. Det er min båd, nemlig så. Det er ikke din båd. Og hvad er det der for noget sting, jeg kan høre? Det er motoren, der er i gang. Det er motoren, okay. Prøv at, kan du lige komme med herud? Du sætter den lige op i båden her. Ej, hvorfor det? Jeg står lige på min båd. Ja, nu skal du sætte det op, ikke også? Den er ikke længere. Altså. Lige nøjagtigt. Og vi tager lige ind til land en gang. Og så skal jeg lige hurtigt have en snak med dig. Vi tager lige herover til havnen. Ja, okay. Super duper. Okay, hvad laver du ude på en båd sådan der? Jeg tilbringer bare mit tidsfordriv på min båd, fordi det er min største hobby. Tilbringer dit tidsfordriv på en båd? Kan du lige komme med hen? Hvorfor det? Man må ikke bare gå ind hos fremmede. Kan du komme ind her? Okay. Det her, det er fiskerhytten, og nu kan jeg love dig for, at jeg lige skal snakke med dig. Du tilbringer ikke bare din tid derude. Du har stjålet den båd. Hvordan ved du det? Nej, det har jeg da ikke. Hvad snakker du om? Fordi jeg hørte dig stå og snakke om, at du har stjålet en båd, hva'? Nej, det var altså bare... Det var for sjov, jo. Tror du selv, at dem, der ejer båden der, synes, det er sjovt? Altså, jeg ejer den jo selv. Jeg synes, det er noget meget sjovt. Du ejer den ikke selv. Nu kan du skal ikke prøve at lyve over for mig. Kan du komme med her? Hva'? Ja, jeg er på vej. Ja. Hvad laver du? Hvad står du og laver? Ikke noget. Du skal ikke grave dig ud. Stop! Hvad snakker du om? Jeg skal bede om dit navn. Hvad er dit navn? Mit navn er... Torben. Du lyver her, mand. Du skal fortælle mig dit rigtige navn. Nej, jeg lyver ikke. Nej. Jeg hedder Carsten. Carsten, okay. Nu skal du... Ja, du løber faktisk den rigtige vej. Det er fint. Og så skal du til højre. Herovre. Så skal jeg den her vej. Nej, kan du komme med her? Carsten, kom her. Det er altså også et fedt hus, det her. Carsten! Kan vi løbe herinde, måske? Ja. Hvad laver du? Stop. Du bliver sat i håndjern, hvis du ikke følger med. Du står faktisk inde i mit hus, og jeg har ikke givet lov. Det er ikke dit hus, det her. Nå, okay. Hvordan ved du det, måske? Det er, fordi jeg kender dem, der bor her, ikke også? Og nu skal du følge med. Ja, så. Kom med. Det er også alligevel et grimt billede. Så. Hallo! Du kan lige... Kan du komme med her? Nej, Jeg er på vej. Man skal følge stien, jo. Forstår du? Okay, fint nok. Så skal du fortsætte op ad vejen. Op jeg er på vej. Ikke den vej. Den anden vej, ikke også? Hvor skal vi det fra? Undskyld mig. Altså, du ligner lidt en, der har været der før, fordi du har vores fængselsdragt på. Jeg er sulten. Okay, du bliver sat i håndjern nu. Jeg er så ligeglad. Hvorfor det? Fordi du bliver med. Stop, du skal stop, følge stop. Med, ikke også? Jeg er på vej, jo. Kom med. Nå, okay. Det er den her vej. Det er lige heroppe ved fængslet. Og det er... Men hvorfor er det, du...
Du kan ikke bare smide mig i fængsel, jeg har ikke gjort noget, jo. Du har stjålet en båd. Hvad mener du? Du har lavet noget. Selvfølgelig har du det. Ej, men helt ærligt, det var også bare, det var fordi dem, der havde båd, de havde mange båd, de kunne godt undvære den, jo. Nej, man kan ikke bare undvære en båd. Prøv at det er nogen, der har betalt for den båd, og sådan er det. Det er deres båd, og derfor må du ikke sige. Jeg havde ingen båd, så derfor de kan alligevel kun sejle en båd ad gangen, jo. Forstår du? Ja, men prøv, det er fuldstændig ligegyldigt. Det er ikke det, det handler om. Det er dem, der ejer båden, og du må ikke stjæle den. Kan du komme indenfor? Jeg åbner for dig. Ja, lige om lidt. Jeg skal lige... Det er så indenfor, Carsten. Altså, mand. Og du fortsætter bare. Der er godt nok mange kriminelle med i den her video, men inden vi lige fortsætter, skal vi selvfølgelig have dagens joke op på skærmen her. Og i dag er det Mikkel, der kom op på skærmen, som har skrevet: hvorfor er zoologisk have aldrig blevet solgt? Svaret selvfølgelig: den er alt for dyr. Og tusind tak for de kommentarer. Hvis du godt kunne se, at du kom op på skærmen i min næste video, skal du bare gå ned og skrive joke ned i kommentarfeltet. Det må altså gerne være en joke, du tager for nettet. Det må også gerne være en joke, du selv finder på. Men en ting er sikkert, jeg håber virkelig, du nyder resten af videoen. By the way, er du ikke subscribet, så skynd dig ned og subscribe. Det er seriøst et af de mest vigtige tidspunkter nogensinde der. Fordi at folkens, vi prøver virkelig at komme op på 60.000 abonnenter. Fordi at det kunne være så fedt til næste år at komme op på 100.000. Og det er der altså kun én måde, vi kan gøre på. Og det er ved, at I går ned og hjælper mig. Det er helt gratis at subscribe, så bare gå ned og gør det. Og lad os så fortsætte videoen her. Du skal ikke hive nogen håndtag. Kan du gå igennem døren? Yes. Og så skal du den her vej, Carsten. Nej, du fandt mig, mand. Nå, yeah. Ja, okay. Så kan jeg love dig for, at nu går du op i en celle, og det kan ikke... Ja, ja. Så er vi tilbage, hva'? Ja, det kender man igen, det her sted. Nå, lad os komme ja, du har været her før. Det er godt. Ja, okay, ja. Hvis du bare lige tager celle nummer 9... Nej, jeg vil hellere have nummer 8. Ja, du får ikke nummer 8, for der ved jeg, der er nogle fejl i 9, så den lukker vi lige for her, ikke også? Nej, hallo, helt ærligt. Det kan ikke være rigtigt, Carsten, det her, mand. Ind i celle nummer 9. Lige nu. Nej, det sagde jeg også i sidste. Den er totalt top nedere, mand. Hvis du bare lige kigger ud af vinduet derinde... Ja, ja, hvad skal du ud af vinduet? Der det er ikke... fordi, nej, det der er faktisk... Selv, jo. Nej, ikke helt. Jeg ved, kan du se det der dyr, der er derovre? Der er dyr. Hvad for en dyr? Hvad snakker du om? Yes, super duper. Så tror jeg vist lige, at den selv blev lukket. Ja, okay. Hvad er lukket? Ej, hallo, mand. Hvor længe skal jeg så sidde her, eller hvad? Undskyld mig. Hvor længe du skal sidde der, det kan vi lige diskutere lidt, måske. Altså, jeg tænker, siden du har stjålet en båd, hvilket er totalt forkert at gøre, så kan du få 15 år. 15 år? Ej, hallo. Det giver lidt mere for husk. Det kan ikke være rigtigt. Hvorfor det? Jeg har siddet herinde så mange gange før, det kan ikke være rigtigt, det her. Kan jeg ikke bare få lidt mindre? Og ved du hvad, Carsten? Fordi du er flygtet før, så tror jeg, vi spærrer af her en ekstra gang. Vi lægger lige nogle trammer udenfor her, så du ikke kan komme ud. Jamen, det er ikke noget problem. Jeg kan sagtens flygte. Jeg har alle mulige ting her. Hvad laver du? Undskyld mig. Du skal være så droppe den pickaxe, og det kan ikke gå hurtigt nok lige nu. Og hvad hvis jeg ikke gør? Undskyld mig. Så får du tæsk. Au, okay, det gør rigtig ondt, det der. Det var godt, det der. Hvad så med døren? Hvad gør vi så nu? Sådan der. Så har du ingen dør mere, vel? Det er så dit eget problem. Ja. Men den dør, den må du selv holde på. Du får ikke andet. Ved du hvad, Carsten? Du må hygge dig der, ikke også? Jeg er blevet træt, og jeg er faktisk fri fra arbejde nu. Jeg kommer igen i morgen, og så må du få noget lækker morgenmad, eller... Og du får ikke lækker morgenmad. Jeg kan det glæder mig til. Ej, det glæder mig rigtig meget til. Får jeg også min båd tilbage, når jeg kommer ud igen? Carsten, du får grød til morgenmad, og du får ikke nogen båd tilbage. Jeg kan love dig for, at det er eneste, du kan få igen. Hello. Det er måske en lille femøre eller andet, når du kommer ud herfra. Jeg går ned, og nu sover jeg, ikke også? Ja, ja. Godnat, så. Godnat. Hej, hej. Kunne have en hård dag, altså.